still hit by a... Shit, man, I have no ammo. Come on, resident, you know what? Oh, ammo! Det var slightly intense, der blev det der. Jeg er noget fucked kill i processen. Ej, jeg fik et max kill med en nade. Oh, nice. Prøv at tage ja-hatten på et øjeblik. Nu skal vi se, hvordan vi når til et punkt, hvor der kan den her vej komme igennem. Vi kører forbi den over her. Jeg kan lige reddes igennem her. Ingen problem. Sådan. Flawless! Det er bare, jeg vil sige.
mere så fast. Han er til stød. Hvor er han? Sæt dig. Åh, jeg er bare nær. Du skal nok heal sådan lidt. Jamen, det er så fast. Den er stuk. Stuk. Åh, lækker! Lækker! Ed flanking! Hvor er den serveret med kold eller varm mælk, mand? Oh my god, den flank her! Øj, der var dejligt mange kills! Oh shit! Så var der pistolsovs også, man! Okay, der kan jeg så bare ikke om. No! Dang it! If I didn't suck, this would have been amazing! Fuck! Okay, det er ikke den, der var næsten. We can lose our Sandy because of the Sandy we have them here. If we lose that, they can now go to the point. We can't hold them at point because they're overclocking us currently. So if you see the Sandy on the taking damage, please switch to MG and fix it up. Because of us, they haven't done the point just yet. Can you turn it over, Sen? We are not trying to capture them over here, just holding them.